Jeg står her med Lauke Kjærulf fra bandet Blæst. Hey Lauke. Du er kommet ind med det her hvide drumlimousine Superior set, som du har brugt her i sommer. Det er rigtigt. Jeg har endnu en gang kørt med Superior-serien, og denne gang i hvid. Jeg tror, at Ahorn-kæden passer perfekt til det pop, vi jo spiller. Og det har været på en ordentlig sommerturné, 29 koncerter, tror jeg, vi spillede. Og blandt andet har været rundt på Grøn Koncert, og de lyder jo bare konge. Jeg har ligesom fundet ud af, at det er den her konfiguration, der passer mig godt. Så det er en 22x18, og 10x8, 12x8, og 16x16. Det lyder pop, der er spark i, og det lyder varme. Og har fået meget rus af vores lydteknikere i løbet af sommeren for dem. Så fedt. Jeg håber, de finder et godt hjem. De ser også rimelig velholdt ud. Der er dog en lille... Ja, der var lige en hilsen fra en tekniker. De er nogle gange lidt farlige at være omkring. Men ellers så synes jeg, det ser meget flot ud, sættet, og jeg tænker, at vi lige prøver at polere det der, så jeg ved ikke, det kan blive lidt pænere. Men man kan se, at skinnene har fået lidt tæsk. Ja. Du slår jo rimelig igennem, når du sidder bag trommerne. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Det er også noget, jeg får hak for vores kære lydmand, men det er sådan, det lyder. Og så længe du rammer i midten af skinnene, så lyder det bare godt. Tak for det, Lauke. Tak.